lige herover og gemmer mig. Jeg skal i hvert fald ikke byde noget, hvis de lukker sådan en hund ud. Jeg skal ikke byde sin numsen. Nej, jeg stiller mig langt væk. Og så kan I lige komme og skælde ham derud. Ja. Ja, det er godt. Bid ham. Bid ham i numsen. Skal vi ikke lige klappe hunden alle sammen? Eller vidste ikke, hvor jeg aftensmad i går. Ja, bid ham igen. Han har fortjent det. Så kan han lære det. Ved du hvad, jeg kigger lige herovre fra. Så fik den en bold. Skal vi ikke lige klappe en gang mere? Ja, jeg går lige derhen, hvor den får snor på. Jeg tør altså ikke rigtig før. Den er godt nok dygtig. Og han får håndjern på, ham klap Torsten. Ja, så kan du gå ind i bilen med dig, så kan du komme i fængsel i 100 år. Ja, hvad laver den nu? Nu lægger den sig til at sove. Nu sover den. Hey, hvad leder? Den leder efter hans nøgler. Hey, den leder efter hans nøgler. Du må ikke tisse på min telefon. Kom, må jeg lige se. Så, nej, hvad laver du? Ej, den går og snuser. Jeg tror, den skal tisse. Tisse op i bilen. Har den fundet noget? Nu ligger den sig ned og sover igen. Må jeg lige se, hvad har den fundet? Har den fundet hans bilnøgler? Ej, skal vi ikke lige klappe af den igen? Og så fik vi sin bold at lege med. Wow. Ind i bilen med dig, Wuffy. Nu skal jeg have en hundekiks. Kan I ikke lige vinke farvel til hunden? Farvel. Og I kan også lige vinke farvel til politimanden og sige farvel. Og ved I hvad jeg synes, vi skal sige? Det klap, Torsten. Jeg synes, vi skal sige haha, det er du godt af. Haha, det er du godt af. Haha, det er du godt af.